normalt, så går vi ikke og tænker på, at vores dagligdag er styret af nogle naturlove. Fantastiske love, der fungerer efter principper, som oven i købet kan sættes på formel. Det har jeg ikke ret meget forstand på, men jeg kender en, der har. Kunne du ikke sige lidt om det, Bjørn? Hallo? Ja, det er så en af naturlovene, vi lige afprøver nu. Skal jeg gå foran? Jamen, det er fint. Jeg skal lige have et eller andet med. Godt. Vi skal lige passe på noget feedback. Alt det, vi oplever nu, det kunne så beskrives på forskellige måder. Men jamen, jeg vil prøve at forklare, hvad en naturlov er for noget, og hvordan vi sådan kan observere det. En naturlov, det er nemlig en beskrivelse, en formulering af nogle fænomener, vi kan observere i naturen. Sådan en lov, en beskrivelse, er typisk lavet på matematisk form. Og selve beskrivelsen, selve loven, kan ikke observeres. Til gengæld kan konsekvenserne eller effekten af denne lov kan typisk observeres, og på den måde kan vi så få bekræftet, at den lov er, som den er, og få den stadfæstet. Et eksempel er den berømte lov, som Isaac Newton formulerede for nogle 100 år siden. Han sad måske under et æbletræ og kiggede lidt på de her æbler, pludselig så fik han et i hovedet, og så fik han en lys idé. Jamen, der er jo en eller anden sammenhæng. Og sammenhængen hedder, at hvis der er to legemer, de tiltrækker hinanden proportionalt med legemernes masse og omvendt proportionalt med deres indbyrdes afstand eller kvadratet på afstanden. Sådan er loven. Og det fører til, at vi kan observere loven. Jamen sandten, æblet og jorden, de tiltrækker hinanden. Æblet er lidt mere sådan bevægelig end jorden er, så til syneladende, så ser det ud til, at æblet falder mod jorden. Og det kender vi jo alle mand. Det er effekten af loven. På samme måde, så var der en mand ved navn Maxwell, som et par hundrede år senere formulerede de elektromagnetiske love. Det skal siges, de har jo ikke altså opfundet dem. De har bare formuleret dem. Og den elektromagnetiske lov, eller elektromagnetiske love, de beskriver, hvordan de elektriske felter og de magnetiske felter opfører sig, og hvordan disse to felter virker på hinanden. Et varierende elektrisk felt giver et magnetisk felt, og et varierende magnetisk felt giver et elektrisk felt. Og de to virker på hinanden og kan opretholde hinanden, sådan at vi kan observere i dagligdagen det her fantastiske fænomen, vi kalder lys, som er elektromagnetisk stråling. Både det elektriske og det magnetiske felt virker på hinanden og giver en bølge, som vi så kan observere. Så altså, loven kan beskrives på matematisk form, og så kan det observeres på forskellige måder. Og i øvrigt, den her mikrofon her, den fungerer også efter de elektromagnetiske principper. Der sidder en lille sender hernede, som udsender et meget, meget lavfrekvent lys, som opfattes dernede. Tak. Så. Der findes altså, ved vi nu, nogle naturlove. Der findes også åndelige love. Mange af de åndelige love fungerer efter de samme grundprincipper. Årsag, virkning. En af de enkleste og mest grundlæggende af de åndelige love
den læser vi om i Matteus 6:33. Der står der: Men søg først Guds rige og hans retfærdighed. Det er årsag. Virkning: så skal alt det andet gives jer i tilgift. Der er vers i Bibelen, som vi kun kan forstå, når vi læser dem i deres sammenhæng. Matteus 6:33, det er et af de vers, der både kan læses i sin sammenhæng, og som kan stå alene. Verset står i bjergprædiken, i et afsnit, der handler om dagligdagens bekymringer. Jesus siger, at vi ikke skal bekymre os, som hedningerne gør, hverken når det gælder mad eller tøj eller materielle fornødenheder. Jesus kommer med en forbavsende melding i den sammenhæng. Han siger, at Gud har bundet sig selv til at vil sørge for os med alle de nødvendige ting, hvis vi giver ham førstepladsen. Sikke en melding! Prioriter Guds rige først, siger Jesus. Sæt ham på førstepladsen. Så vil alt andet i jeres liv falde på plads. Pointen er, kristendom fungerer i praksis. Det handler om. Kristendom fungerer i praksis og kan blive en kilde til kaskader af velsignelse i vores liv, hvis vi retter os efter de åndelige love, som han har forordnet. Matteus 6:33 handler altså om at prioritere. Hvor prioriteringer er en målestok for, om vi søger Guds rige først. Vi kan prioritere forkert. Jesus mere end antyder, det er tåbeligt. Jesus understreger, at det lønner sig at søge Guds rige først, for der vil være en fantastisk bonus, der vil udmønte sig i, at Gud vil tage vare på vores elementære behov. Jesus siger, søg først Guds rige. På sin vis kunne man jo tro, at Guds rige automatisk blev en integreret del af tilværelsen, når man blev en kristen. Forestil jer, at jeg langt om længe fik taget mig sammen til at købe en PC'er. Min gamle skrivemaskine derhjemme, den kunne ikke mere, og nu skulle jeg have en ny, og de fandtes ikke, jeg måtte købe en PC'er. Fint nok, jeg informerer mine børn og svigerbørn om, at jeg har taget et stort skridt. Jeg har fået en PC'er. De kvitterede med at ønske mig velkommen til det 21. århundrede, og syntes, det var flot, og var selvfølgelig lidt spændt på, hvordan det gik. Og nogen tid efter kommer de hjem, og de spørger, hvordan går det med PC'eren? Din computer? Det går så fint, sagde jeg. Det er jo et fantastisk redskab. Når jeg for eksempel sidder og skriver breve, så kan jeg slette og sætte nyt ind. Før i tiden, der skulle jeg starte forfra. Der er nogen, der nikker, kan I se. I har samme alder som mig. Og den anden dag skrev jeg et brev. Og jeg kunne se, jeg skulle have et nyt afsnit ind. Og jeg satte et nyt afsnit ind. Og det kunne lade sig gøre. Det er fantastisk. Og når jeg skrev sådan et brev, sagde jeg så til dem, så er det færdigt og fint, der er ingen rettelser. Jeg trykker på knappen, det kommer ud, og jeg tager en kuvert og putter det i, og jeg putter et frimærke på og går hen og poster det. Så sidder en Katrine og kigger lidt, far, sender du ikke e-mail? Hvad siger du? E-mail? Jeg sender du ikke e-mail? Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Jamen, din bror Søren op i Tylstrup. Ja, vi skal have dem her ned på lørdag. Jeg har ikke fået svar fra dem endnu. Lad os skrive til ham. Jeg sætter mig ned og skriver et lille brev og så videre. Så siger han, Katrine, du skal bare se her, hvad vi gør. Trykker der. Ja, fint. Så trykker vi der. Ja, og så tryk der. Han har fået det. Hvad siger du? Han har fået det. Bare nu vent. Om 10 minutter, så har du fået svar.
Hvordan kan det lade sig? Ja, det ved jeg ikke, siger hun. Det skal vi spørge Bjørn om. Far, når du samtidig skriver engelske breve, bruger du ikke Google Translate? Google, hvorfor noget Translate? Du skriver et brev på dansk, trykker du på den knap, så kommer du ud på engelsk. Det tager mindre end et tiendedel sekund. Er I ved at få fat i pointen? En ting er at få en PC'er. En anden ting, det er at udnytte dens potentiale. Udnytter vi det kristne potentiale? Det er min pointe. Det er Matteus 6:33 pointen. Det Jesu rige, som der taler, eller det Guds rige Jesus taler om, er det velsignede kristenliv. Vi er kaldet til at leve. Det siger Jesus, det kommer ikke af sig selv. Søg! Det tager tid. Det kræver en indsats. Jesus prøver at beskrive for os, at kristenlivet ikke handler om hurtige løsninger, aha-oplevelser lige her og nu, og nu skal vi lige, og nu fik jeg det problem, og så videre. Ikke lette, tilfældige, automatiske løsninger. Jesus taler om, at vi er kaldet til at leve en ny livsstil, efter andre principper, som vi ikke levede efter før. Hvis man søger efter noget, så er der underforstået, at der er en tidsfaktor i det. Min bibel blev væk for en 3-4 måneder siden. Min studiebibel, min grundbibel. Og det var et problem for mig. Jeg søgte overalt. Der gik 14 dage, der gik 3 uger. Jeg ringede til et hotel i København, hvor vi havde været, og jeg ringede andre steder. Det tog tid, for det tager tid, når jeg søger. Jeg fandt den anden dag, jeg vil ikke sige hvor. Jeg havde 4 andre, så I skal ikke sidde her rundt af, at jeg ikke har læst. Jesus siger, at vi må søge, vise positiv interesse. Det fascinerende ved det her skriftsted, det er den vægtlægning, der ligger på at søge. Der står ikke noget om, at præmien udløses, når vi finder Guds rige. Målet er tilsyneladende, at vi skal søge det. Vi skal efterstræbe det. Det er selve processen, der udløser bonussen. Det er jo fantastisk. Det normale er, at belønningen ligger i, at vi finder. Jesus vender op og ned på det. Han siger, det er ikke målet. Tænk, hvis det var sådan, at det kun gjaldt dem, der fandt. Det ville jo udelukke en lang række andre. Men nu ingen udelukke, for vi kan alle sammen søge. Jesus ændrer hele målet for, hvad det er, vi skal. Det er processen, at vi søger Guds rige, der udløser belønning. Jesus fortæller, at Gud har forordnet en klar arbejdsfordeling. Vores opgave, det er at søge. Guds opgave er at tilgodese vores behov, hvad enten de fysiske, åndelige, materielle, psykiske. Hvis vi gør det ene, vil han så at sige automatisk gøre det andet, for der er en årsagsvirkningssammenhæng i det, en åndelig naturlov, hvis vi skal udtrykke os på den måde. Jesus sagde ikke blot søg. Han sagde søg først. Hvis Jesus ikke havde tilføjet først, så havde vi kunnet opfatte hans opfordring som et punkt på en dosmerseddel af ting, vi skulle nå. Vi skal tage hånd om vores job, selvfølgelig. Vi skal passe vores hus. Vi har vores hobbyer. Vi har vores interesser, vi skal huske at dyrke motion, vi skal pleje vores venskaber, vi skal til gudstjeneste en gang imellem, vi skal se tv-udsendelser, vi skal følge med i, hvad der sker, vi skal have malet i stuen, vi skal gå på aftenkursus og 1000 andre ting, og selvfølgelig skal vi søge Guds rige også. Ja, det er også med på listen. Jesus bruger ordet først, det ændrer alting. Jesus siger helt
klar, vi er kaldet til at prioritere. Det betyder, at der er noget, der går forud for noget andet. Der er noget, som ikke kan springes over, som ikke kan rykkes ned på listen. David var klar i mælet. Han siger i salmen 27, jeg har bedt Herren om én ting. Og det er mit højeste ønske, at få lov at leve i hans nærhed livet igennem. At se hans herlighed og meditere i hans helligdom. David kendte ikke Matthæus 6:33. Der gik lige 1000 år, inden det kom. Men han levede i den virkelighed, verset beskriver. At prioritere betyder, at man sætter noget forud for noget andet, fordi det er det vigtigste. David var opslugt af en eneste ambition. At leve i Guds nærhed. At se hans herlighed. At meditere i hans helligdom. Jesus mere end antyder, at det her velsignelserne begynder. Søg først Guds rige. Jesus udfordrer os altså til at søge det, han betegner som Guds rige. Frem for noget andet. Begrebet Guds rige er et af de centrale emner i evangelierne. Udtrykket forekommer mere end 100 gange hos de fire evangelister. Og det er tæt knyttet til en af de mest fantastiske messias profetier, vi har i det gamle testamente. Vi kan genkende udtryk som tiden er inde, Guds rige er kommet nær. I lignelserne går de igen med Guds rige, er det ligesom med en mand, der har Guds rige er som et sennepsfrø. Jesus siger i bjergprædiken, salige er de fattige i ånden for himmeriget, det er det samme som Guds rige, er deres, og så videre. Og vi, som vi sang her, komme dit rige, siger vi fader vor. Der er skrevet tykke, teologiske, dybsindige værker om begrebet Guds rige. Vi har visse forudsætninger for at forstå det her, fordi vi kommer fra Danmark og har boet og bor i et årtusind gammelt kongerige, hvor Margrethe for øjeblikket beklæder embedet som rigets monark. I dag indebærer jobbet kun repræsentative opgaver, ved vi jo. Men det er ikke mange år siden, at al magt var samlet hos kongen. Det betyder, at kongen satte dagsordenen på stort set alle områder. Monarkens ord var lov og udslagsgivende for stort set alt, hvad der foregik i samfundet. Den institution giver os en vis forståelse af, hvad Guds rige er. Guds rige er der, hvor Guds regler og normer bliver praktiseret. Vi kan også sige, at Guds rige er der, hvor det Gud ønsker sker. Det er det, vi stadig skal søge. Det er det, vi vedvarende skal interessere os for. Når Jesus kommer tilbage, så vil Guds rige bryde ud i fuld flor. Og Jesus skal være konge i det rige. Den dag vil Guds rige fylde alt i alle. Guds herlighed vil være mærkbart til stede. Vi længes efter den dag. Indtil den dag vil vi kun se velsignelsen af Guds rige i sporadiske glimt. Men alligevel stærkt nok til, at det kan ændre alt. Vi lever i et spændingsfelt imellem et allerede og et endnu ikke. Altid lever vi i det spændingsfelt. Vi har længslen efter at se Guds riges velsignelser på alle områder i vores liv og vores tilværelse. Jesus tilskynder os til at søge det, selvom vi kun vil opleve det sporadisk i glimt. Kan vi søge det 100%? Det er det, Jesus opfordrer os til. En dag vil det være slut med huller i tænderne. En dag vil der aldrig mere være brug for at sige undskyld. En dag er der ikke længere mulighed for at prioritere, for det er automatisk det vigtigste, vi vælger. En dag vil vores hjerter være rene,
og vi vil ikke kende til fald og frygt og svaghed, for den dag vil kundskab om Guds herlighed fylde jorden, som havet dækker, eller som vandet dækker havets bund. Indtil den dag, der skal vi stedse og vedvarende søge Guds rige før alt andet. Men også hans retfærdighed. Hvad er hans retfærdighed? At gøre det, Gud vil have. Han lader sin sol skinne til gavn for både onde og gode. Han lader det regne på dem, der gør hans vilje, og dem, der ikke gør. Hans retfærdighed er at gå den anden mil. Det er noget med at vise nåde og tilgive, som Gud viser nåde og tilgiver. Da jeg forberedte den her prædiken, der sker det, som det samtidig sker, at der blev en meningsudveksling mellem min kone og mig. Jeg havde, nu jeg siger det lidt mildt, jeg havde sagt noget, som hun ikke syntes, jeg skulle sige i en bestemt sammenhæng, og det gjorde hun mig opmærksom på, og det var jeg ikke enig med hende i, og det kunne vi så få en snak om, som nogle af dem, der lige havde gået allernærmest udenfor, måske kunne have deltaget i os. Hvad er hans retfærdighed? Er det, at jeg får ret? Eller er det at sige undskyld? Det bliver jo levende lige pludselig. Jeg er ikke en særlig helgen. Men jeg tog en beslutning, da jeg sad ved skrivebordet. Og så gik jeg hen, og så sagde Kirsten, jeg vil gerne sige undskyld for det, du blev ked af det. Så enkelt. Det søger Guds rige. Er det ikke sværere? Hvis nogen nogensinde har prøvet at sige undskyld, hvor I ikke burde sige det, så ved I, at det her det er det sværeste på hele jorden. Specielt hvis I har børn, så ved I det da. Men det er som set ikke lettere for os. Guds rige og hans retfærdighed, det er en praktisk foranstaltning. Det er det, vi skal søge stedse og vedvarende og konstant, og søger vi det først, der er der bonus. Guds rige er at praktisere Guds normer i vores liv og i vores relationer med andre mennesker. Et inderligt fællesskab med Gud er vigtigere end noget som helst andet. Det må og skal have førstepladsen i vores liv. Hans vilje i vores liv er vigtigere end noget som helst andet. Guds herlighed går forud for alting. Hans ære er det vigtigste. Vi skal søge hans velbehag frem for noget. Vi startede på et nyt år. Uanset hvad tanker vi har gjort os, uanset hvad planer vi har, uanset vores situation, det højeste, det bedste, det fornuftigste, det rigtigste, det mest afgørende, vi kan foretage os, det er at søge Guds rige og hans retfærdighed først. Alt andet er tåbeligt. Hvis Gud taler til os om ting i vores liv, der er forkert, eller trænger til at blive justeret, så er hans retfærdighed, at vi ydmyger os og bøjer os og følger hans stille stemme. Guds rige og hans retfærdighed kommer klarest til udtryk i hans ord. Vi må lade os gennemsyre af det, lade os fylde af det ord, så vi er også bevidste om, hvad det er, der ærer ham, og hvad der er ham til behag. Og til slut, så skal alt dette gives jer i tilgift. Paradokset, det er, at det hedningerne går efter, det vi opmuntres til at nedprioritere i forhold til at søge Guds rige og hans retfærdighed, paradokset er, det vil Gud give os i tilgift som ren bonus. Ved at prioritere Guds nærvær, Guds principper og fællesskabet med ham frem for eksempel materielle ting, ja, så vil Gud give mere af sig selv til os i form af en ubeskrivelig glæde, af en fred, som overgår al forstand, og en frelses- og trosvished, som er uforklarlig.
Hvis vi ikke sætter Gud på førstepladsen, så kan vi ikke forvente den bonus. Det er det, der ligger i Matthæus 6:33. Nyt Testamente opfordrer os til kun at have én slags bekymringer. Vi må ikke være som hedningerne, der bekymrer sig om mad, klæder og materielle ting frem for alt andet. Men vi skal bekymre os om, at vores prioriteringer er på plads. Det største, der kan times et menneske, det største, det er, at det menneske får Gud til at arbejde for sig bag scenen. Det er vidunderligt. Det er fantastisk. Jesus siger, det vil ske, hvis vi søger hans ansigt. Hvis vi efterstræber det, som behager ham. Vi skal ikke søge Gud for at få noget i tilgift. Så viser vi jo kun, at vores prioriteringer ikke er på plads. Vi skal søge Gud, for det han er Gud. Der er ingen over ham. Der er ingen ved siden af ham. Der er ingen, der er værdig til at få førstepladsen uden ham. Det er derfor, vi skal søge Guds rige først. Vi har besøg af nogle gode bekendte for godt en uge siden. Vi sad og snakkede om forskellige ting, og vi kom til at snakke om nogle åndelige ting. Så siger han, der er noget, jeg godt vil fortælle jer. Jeg sad den anden aften, siger han så, og gjorde op med, hvad vi havde givet til den menighed, vi tilhører. Jeg blev chokeret over, hvor meget vi i virkeligheden havde givet. Det var mere, end det, jeg egentlig havde planlagt. Det sad han ikke og sådan pralede med, eller var stolt af. Han sagde det kun som en konstatering. Det var det, der var sket i årets løb. Det var blevet til noget mere, end de havde sådan planlagt. 2 dage efter, der kommer der et brev fra Europamissionen, eller Mission Øst, eller hvor det var fra, og han så teltene nede i Syrien, og han så, hvordan de led under vinterens kulde, og de bad om penge til tæpper, og han skød det fra sig. Jeg har givet rigeligt. 2 dage før havde han lige lagt sammen, men Guds stemme var der. Guds stemme var der. Og så bøjede han sig og søgte Guds rige først og gik hen til computeren og sendte 2.000. Til den her organisation, til varmetæpper. Nu kunne historien være slut her. Men det er den ikke. I har den gode del tilbage. Han søgte Guds rige. 2 dage efter skulle det til julefrokost. Og det skete, som det så tit sker, de var sent på den. De var så sent på den, at der var kun én ting at gøre, det var at køre for stærkt for at nå derhen, og de kunne ikke nå derhen, selvom de kørte for stærkt. En lang lige strækning, der kørte der en og drallede derude til højre i siden. Han så lige, den stod på 120, da vi kørte forbi ham. Så kiggede jeg i bagspejlet og tænkte, han må snart være langt bagud. Han var lige bag ved mig. Han må have sat farten op også. Og så er vi der 2 om det, sagde, tænkte han. De kom til en lille landsby, og pludselig bliver de blå blink sat på. Han holder ind til siden og siger til sin kone, det var ikke godt. Han går ud, og der kommer en civil betjent ud, og han skynder sig at sige, jeg kørte for stærkt. Ja, du kørte vist for stærkt. Er det noget, du bruger meget? Nej, det var fordi vi skulle til julefrokost, og jeg var kommet for sent på den. Det var dumt, sagde han. Ja, det var dumt. Men du kørte pænt. Der var ikke noget galt. Det var, ja, jeg kan ikke sige noget, men hvad laver du? Ja, jeg har levet af at køre bil, siden jeg var 18 år i de sidste 50 år. Har du kørt meget for hurtigt? Nej, jeg har kun fået 1 bøde 1 gang, og det var fordi jeg kørte 5 kilometer for stærkt. Siger du det i 50 år? Ja. Må jeg se dit kørekort? Han fik kørekortet, så gik han hen i sin bil, og han blev væk længe. Og vores gode ven, han sagde, at jeg tænkte, det her, det bliver hårdt. Og der meldte sig en lille bitte grim tanke, som kan komme.
når man har sendt 2.000 kroner et par dage før, og man har givet og så videre. Så kom betjenten ud med en seddel. Den var lidt stor, syntes han. Han kom hen, så sagde han, du står til en klækkelig bøde. Du får også et klip i kørekortet. Men det synes jeg ikke er rimeligt. Vores gode ven tænkte, må jeg kan slippe for at få klippet i kørekortet. Så tager den her betjent, så kigger han på ham. Nu skal jeg gøre noget, jeg ikke normalt gør. Nu river vi den her i stykker. Og så river han i stykker for øjnene af ham. Og så skulle du love mig, at du kører pænt. Det var så det. Hvordan sagde du farvel? Jeg gav ham hånden, sagde vores gode ven. Og da jeg kom ind i bilen, så snakkede vi. Og så sagde vi, det er mærkeligt, når vi samtidig oplever så konkret, vi får noget i tilgift. Hvis vi søger Guds rige og hans retfærdighed først, vil det få indflydelse på alt i vores liv. Vores plads i kirken, den vil aldrig være tom. Vores offer vil altid blive givet med glæde. Vi vil møde op, når der bliver kaldt på os. Vi vil bestræbe os på at have en positiv tilgang til vores omgivelser og til dem, vi er sammen med. Og vi vil for altid beflitte os på at være lette at leve med. Jesu løfte er, at over tid kommer vi til at gøre en fantastisk opdagelse og erfaring. Kristenlivet fungerer. Det virker i praksis. Amen.